Hvert år går jeg langdistance vandring. Og i år har jeg valgt at gå Bornholm rundt. Og der tænker jeg dybe tanker og sådan spekulerer over, hvad der sådan foregår. Og det, jeg kunne tænke mig om at snakke, på den her video her, er den måde, vi opfatter tingene på. Altså, når jeg siger noget, så har jeg selvfølgelig en bestemt opfattelse af, hvordan det skal forstås. Men det er ikke sikkert, at det bliver forstået sådan. Og når jeg hører noget, nogen sige noget, så opfatter jeg også på en bestemt måde. Og måske var det ikke lige præcis det, der var ment med det. Det var ikke hensigten med det. Så det handler om for mig, det er egentlig at lægge mærke til den respons, jeg får. Og så tage hensyn til det i den måde, jeg udtrykker mig på. For hvis folk ikke forstår, hvad det er, jeg siger, så er det i bund og grund ikke deres problem, så er det faktisk mit problem. At jeg har et ansvar for at udtrykke mig på en hensigtsmæssig måde. Timing er rigtig, stemmeføring er rigtig, kropssprog, øjenkontakt, også selvfølgelig det, jeg siger, hvilke ord, jeg bruger. Ikke? Så det er mit ansvar, når jeg gerne vil forstås. Men det er også vigtigt for mig, når nogen de siger noget, at jeg ikke straks lader det kun køre igennem mit eget filter, mit eget erfaringsfilter, men jeg også åbner op og prøver at kigge på, kunne der ligge noget andet bag ved hensigten? Altså er der en anden hensigt, end det jeg lige opfatter i det, folk siger? Hvis vi alle sammen gjorde de to ting, så var der noget i kommunikationen mellem os, der ville gå betydeligt lettere. Fordi vi kan kun opfatte tingene i forbindelse med noget, vi kender. Vores erfaringsbank. Ikke? Vi ser noget med øjnene, vi hører noget med ørerne, vi mærker noget. Og så er der selvfølgelig vores følelser, der bare tonser afsted med os. Hvis der kunne komme noget forståelse og noget tillid og noget tryghed og noget respekt for hinanden ind, og selvfølgelig også tilgivelse, så vil tingene være meget, meget lettere i vores liv. Men det skal læres, og det kan heldigvis læres. Det er bare lige et spørgsmål om, hvordan. Og det er faktisk noget af det, jeg hjælper folk med. Men det var her fra Bornholm. Pragtfuld ø,